Hej så sammen og hjertelig velkommen til endnu en video. Som I kan se her i baggrunden, så har vi sat en hvalpegård op. Og Julie her, hun er træt, og hun er også gravid. Og det er simpelthen fordi, at vi skal igen i år. For 2 år siden, der lavede vi nogle andre. Jeg tror, vi kun endte med at lave én video, men der lavede jeg en video med de hvalpe, som Julie nu engang leverede. Og det er simpelthen blevet tid igen til, at hun skal have hvalpe, fordi at det synes vi lige, hun skulle have. Så hun skal have valp, og lige nu er det onsdag den 28. juli. Hun har termin i morgen den 29. Men i teorien så kan det jo egentlig ske hvornår som helst. Det kender man jo også fra menneskefødsler. Det kan enten komme et par dage før eller nogle par dage efter, i forhold til hvad der er planlagt. Så lige nu er det egentlig bare the waiting game. Det kan ske når som helst, og hun virker sådan ret træt. Og der kommer cirka, hvad er det der er blevet rynken til? Det er ikke omkring 8-9 valpe eller sådan. 8 valpe. Men altså sidste gang der leverede hun jo op mod 11 styks. Men ja, det gik ikke. Vi håber det går lidt mere smertefrit den her gang her. Men ja, der er rigtig mange. Jeg har fået virkelig mange efterspørgsel om, at om jeg ikke kunne optage en valpevideo igen i år. Det var faktisk ikke min plan. Også fordi at jeg selv har rimelig travlt med livestream og sådan der. Men jeg tænker så at tage lidt af for streaming en gang, og så få se lidt til de valpe her. Og lidt være med til det også. Og der er sommerferie og sådan der. Så det bliver godt. De skal jo blive 8 uger, før de kan forlade reden en gang. Så det er jo først en gang i oktober. September. En gang i slut september, der er de jo så til, at de kan smutte hjemmefra. Men ja, jeg håber, I vil se den video, og som sagt, så ligesom sidste år, jeg ved ikke, om I har set den video, men der var jo lidt noget blod, og der var lidt noget eller andet, så hvis man er meget sensitiv over for, man kan sige, at der kommer jo fødsler generelt og sådan noget der kommer jo noget blod ud og sådan noget der, hvilket ikke er farligt eller noget som helst. Men der kan godt komme lidt voldsomt senere, for nogen i visse aldersgrupper. Så det skal bare lige vide, hvis I er meget sensitive over for blod, så vil der komme lige sådan 10 sekunder inden, hvor man lige sådan kan spole frem i videoen eventuelt, hvis der man lige vil undgå en scene med noget blod. Men ja, jeg skal faktisk til at streame nu. Men ja, hvis I har nogle gode M-navne, så kom med dem i kommentarfeltet, fordi at, det er M-kul den her gang. Skal det hedde noget med M alle sammen? Ja. Yeah. Jeg synes stadig en Marcus, eller en Marcus med Q. M-A-R. Q-U-E-S. Mandela. Mandela-effekten. Han har fået nogle store boobies. I går, Jubi. Du vil bare gerne få det snart, ved du ikke det? Hun plejer ikke at være slukket. Der har været lidt mere gang i hende, men lad mig lidt til at se, hvordan Libby reagerer til valpe. Det er jo så en af de gamle valpe, faktisk. Hun valgte jo så at beholde. Hun er 2 år nu, så det er faktisk fra det sidste kul. Det er en af dem, vi fik i sidste video. Det bliver lidt spændende at se, hvordan hun reagerer på valpen. Så er der morgenmad til Jubi. En frisk moderkage. Det er en lille pige. Alright, jeg er lige stået op. Det første klip, vi så der, det var klokken 6:30 om morgenen. Det var den første valg, kom. Jeg er lige blevet vækket. Mine forældre, de har nok været op hele natten, tror jeg. Jeg er lige selv stået op, tror jeg, klokken er sådan 11 minutter eller sådan noget. Og jeg havde egentlig mange, jeg skal streame i dag, og jeg skal også op og træne. Men jeg tror, træning ligger lige til siden, og så fokuserer vi kun på streaming og valpe i dag. Men der er blevet født 5 indtil videre, så der ser jeg komme ind hver time. De skal køre til dyrlæge nu, og der kommer jeg ikke med nok, også fordi der er sådan, jeg er lige stop, så det er ikke fordi, jeg skal sidde og være med. De får selvfølgelig en opbetaling, når de kommer tilbage en gang, og så det er efterhånden rutine, at vi skal en tur til dyrlægen, fordi der er en eller anden, der sidder fast eller andet, hvis der er for mange valpe eller et eller andet. Eller det tager for lang tid, før den næste kommer. Så er man nødt til lige at rushe det, og så køre til dyrlægen en gang. Vi krydser fingre, hvor det går smertefrit. Det er i dag den 31. juli, og i går, der fik hun valpe. Der er kommet 5 tæver, og så er der kommet 2 hanner. Det gik sådan forholdsvis smertefrit, af hvad jeg lige har hørt. Nu sad jeg og streamede i går, så havde jeg ikke lige så meget mulighed for at være med til fødslen og sådan noget der, og så videre, men Jamen altså, hun startede jo der 6:30 med at første kom 6:30. Ja, og så kom den sidste, hvad? 1:30 eller? Ja, cirka 1:30. Det var det med kejserslæt? Nej, det var bare almindeligt. Nej, de kom, som de skulle, så det var fint. Og så var der en dødfødt, eller som sådan en lille foster, som ikke var blevet færdigudviklet. Den var cirka så stor her, ja. som var lå død derinde, men altså som kom ud så jo i en moderkage. Den har så været død i et par uger eller sådan. Ja, den har været død. Så der var ikke rigtig noget der. Nej. Vi var så hos dyrlægen for at få konstateret, hvor langt den var med det sidste, fordi der var sådan en pause på 1,5 time, hvor der ikke rigtig skete noget, og det turde vi ikke rigtig vente på, at der kom skub i det. Så var hun så op og blive scannet og røntgenfotograferet for at se, hvor mange der var der. Det var så den hvide, og den... Ja. Det er den første gang, I har tid, vi har fået den hvide, eller? Nej, det var... Den kom ud som den næst sidste. Mm. Og så ham, det var det 2 hanner de sidste. En hvid hanner og en rød hanner. Det er svært at se forskel nu, men altså han får samme farve som Libby har nu. Ja. Og det gør de andre, du kan se. Hende her er også rød.
og hende her også rød. Og sådan en som den der stribet for eksempel. Så hun får sådan, hun får samme farve som Jukke har nu. Ja. Det er lidt svært at se nu, om de er røde eller stribet, men det er også vildt imponeret. Der kom en ud, sådan, mens den lå i fosterhinden endnu, så sagde mor, åh, det er en rød. Jeg kunne overhovedet ikke se, det var bare, det var en pose. Total våd og mørk, og jeg kunne slet ikke se, om det var det eller andet. Det er ikke meget mening at afspå, hvis ikke de kan afspå. Afspå, altså. Ja. Nej. Det giver jo mening. Hvad dag er vi så på nu? 7. dag. De har begyndt at åbne øjnene, Annie. Jo. Ligesom så er de begyndt at kravle ud af valpekassen. Ja, den hvide del med handel, ikke? Så er der en eller anden, der har en handel med det. Nå, det er ham, der ligger der. Er der kommet mange efterspørgelser på dem endnu? Ja, yeah. Det er sådan set kun den hvide, der ikke er. Det er altid den hvide. Men de kan ikke også se noget, selvom de har åbne øjne, eller er de sådan... Det er ikke spørge, men det er lidt sløret, ligesom på små baby. Jamen det er det, de løber bare sådan lidt hovedløst rundt dem. Jeg tror sådan en hvid hanhund, det bliver da... Han bliver flot. Det bliver en god kælehund. Ja, flot hoved. Han er rigtig pæn. Det er den, hun går. I det var den, man søger. Der er bare sådan en kamp i valpekassen. Alright, en lille update her. Hvad hedder det? Tiden flyver afsted, og jeg glemmer faktisk at få vlogget en hel del, fordi at de hundevalpe her, de vokser satme hurtigt. Og lige nu tror jeg, vi er på snart 4 uger, tror jeg. Kan det passe? Skal vi lige se, hvordan de ser ud? Basser. Fem vil blive nogle pæne størrelser. De er bare omkring 1200-1400 kilo. Nej, 1200-1400 gram. De er allerede i gang med at blive solgt, de fleste af dem. Der er i hvert fald rimelig stor efterspørgsel på nær alle, eller på alle udover lige ham her. Ja, det er den 4. september, og der er blevet bygget et hundebur, udendørs hundebur. De begynder så småt at være så store, at de godt selv kan løbe rundt og, ja, gå rundt og lege og sådan noget der, uden at, sådan at falde hele tiden. Det må være, er det ikke 5 uger, det er nu? Har der været 3 uger til, at de skal slutte? De har fået navne, nu har jeg ikke lige helt styr på, hvordan de er blevet navngivet. Og der er Falka, det er, fordi det er det, kælden hedder, og så er der en Matilda. Og hvad står der? Malindi? Det er altså godt nok nogle mærkelige navne, det der. Mokalatte? Er der overhovedet noget, der hedder det? Det er det ikke en kaffelatte? Og så er der Mirabelle, og så en Madison. Og så en Miluni. Hvad står det? Eller Melvin. Nå. Og så Megabyte. Jeg tror Melvin, det er sådan det eneste normale navn, der er sådan noget der. Melvin er kid, det har han den derude. Han er også en Melvin. Så har vi Kravlegården herinde, så de også har været vældig gode til at skide igennem. Så ligger de bare her til heller. Så er vi nede der, helt overexposed på kameraet. De ligger sgu bare og hygger sig bare og spiser. Jeg kan mærke, at eftersom jeg er rigtig dårlig til at vlogge og opdatere osv. Og også fordi jeg er i gang med at renovere lejlighed og sådan noget der, så har jeg lidt ikke haft kunne se så meget til valpene. Men jeg tænker, at vi laver den her video om til bare en video med hele det her valpeforløb, fordi nu er de også sådan 6-8 uger henne. Eller 6 uger henne cirka. Så der er ikke så lang tid til, vi skal af med dem. Så I kan jo bare følge med her i videoen og se, hvordan de ligesom er vokset fra. Det er næsten fra uge til uge. Og faktisk moren der er lidt utilfreds nogle gange med, at Jubi der er lidt utilfreds med, at Libby nogle gange kommer over til valpene. Det er hun ikke så glad for nogle gange. Ja, de er fandme søde, mand. Jeg tror så vidt, alle valpene er så sådan set blevet næsten solgt. Der er i hvert fald køber på mange af dem, undtagen lige den hvide. Der var ikke en køber, men nu er vi så kommet i det dilemma, at nu er der 2 købere, der gerne vil have ham. Det kan man sige, det er jo... Der er godt nok nogen vil have ham, men nu er der 2, så nu er det lige med at vælge, hvem der skal have ham. Ja, de ligger bare herude. De bliver passet godt på. Så jeg opdaterer her en gang, for jeg tror, jeg skal ud og se på en ny bil i dag. Men det får jeg nok at se i en anden video. Jeg tænker at tage mit andet vloggenkamera med, og så hvad mine tanker er bag det. Så følg med i den proces. Det bliver en anden video. Det får jeg se. Jeg er helt fan af ham, der den lyder der. Ja, ja. Med chilleren. Ja. Men i hvert fald, jeg tænker også, at I gerne vil se de valpe her, og det får I også lov til at se i den video her. Men så, den her valpvlog, den har været mange uger undervejs, men jeg tænker at få den redigeret nu, og så få samlet de clips her, og så håber jeg egentlig, at I har nyt videoen. Der har jo selvfølgelig ikke været så meget, som det var sidste år, eller sidste gang, vi havde valp med alt sin selve processen og sådan der, fordi jeg har selv haft lidt travlt med at kunne følge med. Men det har egentlig også været lidt mere, har valpen ikke været lidt mere smertefri i år end sidste år? Der var alt det bøvl med fødslen sidste år jo. Jo, vi havde ham der, du skulle se.
Ja. Sådan skulle passe os på. Det er det. Så der var meget at se til sidste år, men det har sgu været lidt mere smertefrit år, hvilket er jo sådan så set heldig nok. Så ja, jeg håber, I nød den video her, og jeg tror, jeg skal se frem til næste video, for jeg har fået klippet tidligere, så har jeg fået lidt gode idéer i forhold til nogle ting, jeg skal købe. Så vi ses i næste video, og så håber jeg, I nød den her valpeblog, og ja, hvad for en valp, synes I, der er søde? Jeg synes personligt selv, at den, at den hvide, efter at de sådan blev vokset lidt op og fået lidt personlighed og sådan der, så den hvide han. Han er sgu meget stille og rolig og lidt charmerende, fordi normalt sådan nogle hanner, de er jo meget, de vil meget gerne frem med lys og sådan der, men han er sådan lidt mere stille og rolig og bliver lidt faktisk drillet af de andre og sådan der, så det synes jeg faktisk, det er sådan, det har sin charme. Og så åbenbart har jeg fundet ud af, at der er også mange, der er sådan nysgerrige på, hvad sådan nogle koster engang, og det er jo sådan, de er jo ikke billige sådan nogle, men det er heller ikke fordi, de sådan koster lige så meget som en hest eller sådan noget. Men i hvert fald så, så er det, at normalt set, så er det en hvid valp, den koster sådan måske det halve af en farvet, af en mørk valp. Eller, men det er fordi, at før i tiden, så måtte hvide faktisk ikke komme med til konkurrence og sådan noget som ja, udstillinger og sådan noget der. Men det må de så godt nu, så de har fået lige rettigheder, så de koster faktisk det samme nu. Og sådan en hvid bokser, der er faktisk rimelig charmerende. Plus der er noget med, at der er et eller andet med, at en hvid tæve ikke kan få andre hvide valp, så jeg tror, den er rimelig god at sådan opdrage på, hvis man nu sådan, men nu er der ikke nogen forskel på, om den er hvid eller sort mere. Det er bare, hvad man ligesom selv synes, der er pænest. Jeg synes personligt selv, en brun en, ligesom vores yngste hund Libby, den er fandme flot. Så ja, håber I noget video, og så ser frem til, at vi ses i næste. Og jeg er meget ked af, at der kommer flere videoer ud. Men det er også fordi, at lejligheden, den er i fuld sving med at blive lavet. Den er lige ved at få lavet sidste hånd på sig. Og jeg ved også godt, I kunne tænke at følge med i forløbet, men lige nu er det bare mere en pain in the ass med mig, der står og peger på den ene håndværk efter den anden med at få det lavet. Men den er forhåbentlig snart færdig. Meningen var, at jeg skulle flytte den 1. september, men det er ikke sket nu. Men der er lige blevet sat troldtægts op i går, mener jeg. Lidt faktisk sættes op i dag, der skal skydes plader op. Så inden længe, så får I forhåbentlig en lejlighedstur. Og jeg skal forhåbentlig også snart have en ny bil. Så se frem til nogle videoer. Ellers så husk nu at følge med på min second channel og min gaming kanal. Og så må I meget gerne huske at subscribe til kanalen. Altså forhåbentlig går I ikke glip af nye videoer, hvis der nu kommer en. Det plejer jeg ikke at gøre, men når der nu kommer en ny video, f.eks. den valpeblok her, så er jeg klar. Så nu er vi så med, og så ses vi bare i den næste. Peace.